God aften, kære københavnske kammerister. Tak for en rigtig, rigtig, rigtig dejlig dansefest her til aften. Det var som altid en fornøjelse at se jer, og jeg er så glad for jer, som var lige på kanten. Åh, skulle jeg dukke op, skulle jeg blive hjemme i sofaen, at I lige fik jer taget sammen til at komme ind. Det er så utrolig dejligt at se, hvad der sker i folks øjne, når de går fra sådan lidt træt og lidt på stemning til bare at danse og slå sig løs, og man kan bare se lyset i øjnene, og det er simpelthen så vidunderligt. Så tak til alle jer, der dukkede op i aften. Der er taknemmelighedssedler, og dem vil jeg læse op, og der er nogle stykker af dem, så læn jeg godt tilbage og hør her. Jeg er taknemmelig for kærlighed. Jeg er taknemmelig for mit gode humør. Jeg er taknemmelig for, at jeg føler, at jeg kan flyve, når jeg er her. Jeg er taknemmelig for Tina A. Jeg er taknemmelig for mit gode helbred, mine skønne brødre, nevøer og niæser. Jeg er taknemmelig for god karma og glæde. Jeg er taknemmelig for skønne mennesker, især Jane. Jeg er taknemmelighed for kærlighed til mig. Jeg er taknemmelig for, at der er plads til folk, der ikke er veltilpasset. Jeg ved ikke helt, hvad det skal betyde, men ja, i Karma-klubben er der plads til alle. Det var jo sjovt, der var en, der sagde til mig, jamen Lone, det, da hun gik, sådan, jamen det var en god fest, men det var sådan lidt for provincielt til mig, og det tager jeg som et stort kompliment. Fordi i mine ører, der er provincielt, det er noget, der er hyggeligt, og det er noget, der ikke på nogen måde er sådan forestillet eller anstrengende på nogen måde. Det er bare afslappet og stille og roligt. Og det synes jeg er bare dejligt, at hun bemærkede. Selvom det så ikke var for hende, men det er tit sådan her i livet, at noget, der er rigtig, rigtig godt for nogen, er så ikke godt for nogen andre. Og det er helt fint, og heldigvis bor vi i en stor verden. Nå, jeg er taknemmelig for den fede stemning, der er her, for Lones kram og for min ven Andreas. Jeg er taknemmelig for kys, kram og kærlighed. Jeg er taknemmelig for, at jeg er startet til fitness med Anders. Jeg er taknemmelig for, at jeg har pæne negle og en lækker kæreste. Jeg er taknemmelig for, at jeg tager mig selv kærligt om halsen og går ud og danser. Hvis jeg må tage al denne aftens gode karma og sende til en kær veninde, der for tiden er på Rigshospitalet med en svulst i hjernen. Hun har stadig til gode at opleve karmaklubben og livet. Hun ville elske at være her. Jeg ved ikke, om den næste seddel hænger sammen med det her, men der står, at det er ikke kræft, har lige fået sms'en. Se, når man læser sådan noget her, ikke? Er en af vores karmagæsters kære veninde ligger op på ride, og svulster hjernen er jo ikke nogen fornøjelse at have, så sætter det bare tilværelsen i perspektiv, ikke? Så jeg kan i hvert fald se i mit eget liv, når jeg bliver konfronteret med sådan nogle ting her om, altså livets skrøbarhed, det var vist skrøbarhed, det var en blanding af skrøbelig og sårbarhed, så giver det et perspektiv i tilværelsen, og så bliver det klarere, og altså bliver det nemmere at se, hvad det er, der er det mest konstruktive og glædesfyldte at gøre. Og lige inden jeg satte mig til at skrive og læse op for jer, så tjekkede jeg lige min Facebook, og så fik jeg faktisk en Facebook-besked fra en, der sagde, ej Lone, nu kommer jeg ikke afsted igen i aften, for jeg er sådan lidt nervøs om, hvordan det vil være at være der til karmafesten. Og så tænker jeg, altså, de af jer, der eventuelt tænker, at der er noget, I ikke tør, fordi, åh, hvad nu hvis, eller bliver holdt tilbage af noget, der bare er sådan lidt et åndssvagt grund til ikke at gøre det. Og jeg har det selv i stor stil, så derfor jeg kan sige det. Altså hvis man kan så gøre det, man nu gerne vil gøre, og så kan man, og hvis man kan gøre det for sig selv, så kan man gøre det for veninden heroppe på ride, fordi jamen, så forstår jeg, hvad jeg mener, at hvis der er mennesker, som virkelig ikke har noget valg, og hvis man ligger med en svulst op på ride, kan man jo ikke sige, om så tager jeg til karmaklub, vel? Altså os, der har vores frie vilje her, så er det bare om at bruge den, og ikke lade sig stoppe af, åh nej, hvad nu hvis, hvad hvis der ikke er nogen, der danser med mig, hvad nu hvis de siger nej, og hvad nu hvis bla bla bla, så man kan blive ved med, ikke? Altså, jeg tror blandt andet en af grundene til, at det på en eller anden måde, selvom det er tragisk, giver mening at have nogle mennesker med hjernesvulste, det er, at alle os andre får altså et spark i røven, ikke? Eller får noget klart lys
på tilværelsen. Og så synes jeg, at sådan kærlighed og respekt for de mennesker, der ligesom tager den tørn og ligger med hjernesvulst eller hvad det er, så må vi andre simpelthen bare komme ud på dansegulvet, både i konkret og i overført betydning. Nå, det var lige en lille filosofi. Jeg er taknemmelig for min massør. Jeg er taknemmelig for en dejlig danseaften. Jeg er taknemmelig for livet. Jeg er så taknemmelig for at danse med min veninde i aften. Jeg er taknemmelig for, at livet er skønt. Jeg er taknemmelig for, at Jane har vist mig dette skønne sted. Jeg er taknemmelig for, at det er sjovt at føle sig som en på 20 igen. Jeg er taknemmelig for Glennens Corner. Jeg er taknemmelig for skønne veninder, for sjove og anderledes børn, som dog ikke er med i dag. Jeg er taknemmelig for endnu en kanon aften. Jeg er taknemmelig for, at Karmaklubben findes, og tænk, at man er blevet kaldt en legende. Er man så død? Robert? Ah, det ved jeg godt, hvad det her. Det er en af vores karmagæster, Robert, som simpelthen er. Jeg tror også, jeg har talt om ham en gang før. Det er ham, der er bedstefar, og som så også danser helt ustyrligt igennem i Karmaklubben. Og man kan vel godt sige, at han er en legende. Han er i hvert fald dansentusiastisk. Nå, til stor inspiration for mange. Jeg er taknemmelig for min skønne veninde og de venner, jeg har fået de sidste år. Jeg er taknemmelig for kærlighed. Så er der et lille citat. Kærlighed gør blind for, at vores hjerter kan finde ind. Jeg er taknemmelig, for når jeg oplever så fantastisk en aften, bliver jeg sulten og nysgerrig efter mere. Jeg nyder. Jeg er taknemmelig for hver dag. Jeg er taknemmelig for mine gode venner og kolleger. Jeg er taknemmelig for en helt fantastisk Mette, som er min evige best friend. Kære Lone, tak for dig, du er en engel. Tak, tak, det er måske så meget sagt, men tak for det. Det er meget nemt at føle sig helt engleagtigt, når man er i et rum med så mange mennesker, som stråler og som er glade og som er taknemmelige for at være til festen. Så jeg er også glad. Så kommer den sidste. Jeg er taknemmelig for, at jeg kan danse røven ud af bukserne med venner og familie til fed musik. Dejligt. Det var aftens karmasedler. Kan I have det rigtig godt, søde, dejlige mennesker. I den københavnske karmaklub er der altid fest nummer 1 og nummer 2 fredag hver måned, plus ekstra arrangementer, som bliver sådan strøget lidt ud over året. Det næste ekstra arrangement, det er lørdag den 27. april, hvor der er 80'er fest. Ha' det nu rigtig godt, og tak fordi I er til festerne, og tak til jer, der skriver taknemmelighedssedler, så vi alle sammen får noget at reflektere over, og vi bliver alle sammen mindet om, at at livet er sådan en form for et lerklump i virkeligheden, ikke? Og man kan leve og at man kan vælge at sætte nogle gedigne aftryk i den og forme den, og man kan også vælge bare at kigge på lerklumpen og blive siddende. Og hvad man gør, det er op til en selv, og man må gøre alt i sit eget tempo, og der er ingen, der skal noget som helst. Det vigtige er måske bare at træffe et valg i virkeligheden. Ha' det rigtig, rigtig godt. Jeg vil putte mig selv i seng nu, og så vil jeg køre til Aarhus i morgen og holde fest med dem. De er også meget skønne og dejlige derovre, så det glæder jeg mig til. Ha' det godt, søde mennesker. God morgen/godnat.